Når jeg går en tur ind i byen, så hænder det ret tit, at jeg lige kigger mig omkring for at se, om der skulle være en lille stikling, jeg kunne stjæle med hjem. For stiklinger er en nem måde at få planter i haven på. Det er fuldstændig gratis, og det skader ikke planterne. Tværtimod så er de godt af at blive beskåret og hævet lidt af. Så nu vil jeg vise, hvordan man laver sine egne stiklinger. Man tager et stykke af en plante og knækker af. Her er det en lavendel, en frisk lavendel, som dufter helt fantastisk, når man rører ved den. Så fjerner man lige de nederste blade. Og så tager man en urtepotte, fyldt med jord. Så putter man planten ned i det. Og så skal den stå nogle uger, indtil den har slået rod. Man skal huske at vande den, og den skal stå ikke i for meget sol. Og så når der er gået nogle uger, har den slået rod, og den er klar til at blive plantet ud i haven. Så på den måde kan man få sådan nogle billige stiklinger til haven.